Fuck, det Og så kommer part 3. Lasses telefon er virkelig sgu stadig. Så du kommer part 3. Klar? Men du skal ikke sige, at jeg skal putte det på lige med sammen. Vente lidt. Okay, kom. Bare put det på. No! Lasse! Spiller stadig. Fuck. Spiller stadig. Lad være der. For helvede. Fuck, den spiller stadig, mand. Nej, så rød batteriet. Nej. Så rød batteriet. Nej, der er ild i batteriet, mand. Jeg tror sgu ikke, den virker den her gang. Nå, men part 3, det stopper her. Nu laver vi ikke flere. Ej, sig, okay, hvis den kommer til at virke igen, så laver vi den til. Ej, hvis den kommer til at virke, så filmer vi, at den stadig virker, så jeg tror på det. Så det var det. Nu laver vi ikke mere. Giv den lige en ordentlig omgang med